Tak for det. Og som formand for det, vi i dagligt tale kalder mejeriet, så har vi virkelig set frem til den dag i dag. Det er mange timers arbejde for en hel masse mennesker. Resultatet, som vi ser her, det er et produkt af investorer og en hel masse frivillige arbejde. Og vi kan i en lille samfund ikke undvære nogen. Og der er mange, som vi i dag er en rigtig stor tak skyldig. Allerførst, Brian. Tak fordi... hvor står du hen, Brian? Tak fordi du tog muligheden op for at blive selvstændig købmand her i Stauning. Og vi synes, du er kommet godt fra start. Og vi er i hvert fald nogen, som der vil gøre opmærksom på dine muligheder for gode indkøbsmuligheder. Og det skal du have tak for. Derefter så er det Dragofa, som der også sluttede til, at det her det var en god idé. Og det er jo ingen hemmelighed, at vi i 100 år har haft en brugsforening her, og jeg har selv været formand i en periode. Men jeg må sige, at den støtte, vi har fået fra Dragofa, den er ud over det sædvanlige. Og til sidst, så vil jeg sige, at nøglen til succes fremover er, at vi bruger butikken. Og nu må jeg godt med den hårfarve, jeg har, gentag mig selv. Nøglen til succes fremover er, at vi bruger butikken. Så vil jeg sige en kæmpe, kæmpe, kæmpe tak for alt det frivillige arbejde, der er udført. Uden det, så var vi ikke på en mål. Det er faktisk ikke nogen alligevel, men det havde vi simpelthen ikke gjort. Velkommen til min købmand i Stauning. Værsgo. Kom her. Det er den dronning. Så er det ligesom i kirken, at du står og giver hånd. Sådan er jeg. Jeg siger ikke farvel. Ja, det gør jeg også. Hej. Ja, og det er også sådan med, at du er noget længere oppe i højden. Ja, det gør også meget til, at du kan se. Man kan faktisk se lidt over det hele. Ja, du har overskud til det. Ja, ej, det er virkelig. Det var dejligt at se, folk brugte det hele dagen. Vi har Danmarks første købmand med legerum, hvor at børnene var inde at lege, og selv forældrene så jeg på et tidspunkt var inde at lege, så det var helt fantastisk. Og mine medarbejdere har været rigtig gode til at være smilende og imødekommende, som jeg sagde til dem, og vi har haft en masse mere salg. Vi lavede noget sjov med plakater og løb rundt med plakater på maven uden for butikken, og det har været en fantastisk dag. Jeg er så glad. Du havde en modsætning for morgenen af, hvad din opsætning skulle være. Har du nået den? Ja, jeg lavede en målsætning på 100.000, og det var der mange, der sagde, at det lød voldsomt, og det gjorde det også, det ved jeg godt. Men jeg er faktisk rigtig stolt over at kunne fortælle, at vi nåede faktisk lidt over 84.000. Målet med de 100.000, det var også, at vi skulle sælge alle vores okser med oprad. Men vi har nogen tilbage, så havde vi solgt dem, så har vi nået de 100. Men så får vi bare et lækkert resultat i morgen også. Så skal vi nok komme højt op i morgen, så set over 2 dage, så bliver det mega godt.